Det er sådan en familie. Ja, så er det Der er fire mands living lige. Ja, hold da kæft. Det eneste bed, der er kommet på den, det var, at dengang jeg var ude at kigge, der var et køleskab derinde og en lille K+. Men så da jeg var ude at købe den, så det tænkte jeg sgu på, så skal jeg have nogle ekstra aluminiumskiller med og sådan noget. Så har vi sgu lige fået kigget ind i living, men der var sgu ikke noget køleskab, der vi kom hjem i hvert fald. Så jeg ved sgu om det var fordi, vi har været inde og holdt på en restplads, hvor der var nogle kolakker eller helvede, det var for noget, men det var i hvert fald ikke med hjem. Det er jo fandme ærgerligt. Det er mange gange alle sommer, jo. Men jeg tænkte faktisk, at vi ville lave 12 år. Ja. Nå, det var det. Men det der, det var måske gas. Det var også nogle gas, jo. Ja, og det tror jeg faktisk, at man kan faktisk få et, der er kombineret gas og strøm. Ja, det kan man nemlig. Det havde vi jo også om morgenen sidst, jo. Til Baltic, for eksempel.